Velkommen til 10 minutters PowerPoint. Vi vil starte med at tage en tur ned i Jerusalems slumkvarter, hvor kirken for et år siden så således ud. Da vi kom ind i kirken, der var der en børnehaveklasse, som var 40 elever, og de var ved at få ud i. Jerusalem er blevet udnævnt som storby, og derfor så må der ikke være lærhytter og træhus mere. Alt skal flyttes uden for byen. Og dermed skulle kirken også rives ned, og det var vi meget kede af, fordi hvor skulle de kristne så gå hen? Derfor besluttede vi, at vi ville bygge en kirke dernede, så de har et sted at samles. Det er ikke altid lige spændende at bo i et slumkvarter, og slet ikke når det regner. Det bliver så smadret og mudret, og det kan være meget svært at komme frem og tilbage. Sådan ser toiletterne ud herude. Og torvet, hvor man sælger bananer, tomater, gulerødder, hvidkåler, hvad man ellers har brug for. Endelig så kom den store dag, hvor vi skulle indvie den nye kirke. Vi er sammen med pastor Neumann, som er meget glad og lykkelig. Kirken den var virkelig fyldt til brystepunktet. Selv udenfor stod der rigtig mange mennesker. Jeg fortæller begejstret, hvordan Jesus han hjalp os, så vi fik samlet penge ind til kirken dernede. Det er et flot kirke, vi har fået. Desværre kunne jeg ikke tage et rigtig godt billede, fordi det er så tæt bebygget dernede. Vi har fået penge til skoleuniformer, så vi kunne give 40 elever en ny uniform. Og møderne de var virkelig lykkelige den dag, de kunne få sådan en til deres børn. Selv en bedstefar, som er muslim, han var meget, meget lykkelig. Skolen den er vokset siden de har fået den nye kirke, og der er stadigvæk børn, som mangler en ny uniform. Vi har en projekt ude i Marseillandet, hvor vi også har bygget en kirke. Og når der er gudstjeneste, så sidder børnene udenfor under et træ. Det er ude i det område, hvor vi har kørt en nødhjælpsprojekt og lavet vandbrønde. Det er vores vagtmand, som bor nabo til kirken. Han har to koner, og vi var så heldige, at vi fik lov til at komme hjem og besøge ham. Vi har haft et hold ude fra Rusland til at bygge kirken derude, og det var ikke altid lige spændende for dem at være derude. For eksempel når de sad på toilet, så var der en slange, der kiggede ned til dem, og der var bare ingen, der kunne fange den slange og få den slået ihjel. Så det endte med, at de tog taget af, så de kunne få fred til at sidde på toilet. Vandet, det var ikke spændende. De tog noget med hjem, så vi kunne se det. Søen derude, den var udtørret, men kvinderne, de har gravet en lille hul i jorden, og dermed kunne de øse vand op i en spand og tage med hjem. Og det så fint ud i det vand, men det tager dem cirka 4-5 timer at hente sådan en spand vand. Sådan ser en af pumperne ud, som vi har lavet derude. Endelig så kom den store dag, hvor vi kunne indvie kirken, og den var bare flot. Vi har lavet et hjem for udsatte børn, og det er Rosabelle og John, som bestyrer det, og vi har plads til 8 børn derude. Desværre så har vi kun én dreng derude, da vi skal have nogle ting i orden med myndighederne. Vores skole den har 450 elever, og det var en stor dag for mig den dag. Jeg fik lov til at komme ud og dele nogle bamser ud til børnene. Børnene de var så begejstret. Jeg tror, det er deres første legesager, og de tog imod deres bamser med glæde. Der var en dame i Danmark, som har siddet og strikket dem, og det er bare lykken at få lov til at være med til at dele sådan noget ud til børnene. Jeg er sikker på, at disse børn de også sover med deres bamser. Vores bibliotek har vi fået lavet i stand, og børnene de elsker at komme derind og sætte og spille og læse og hygge sig. Jeg selv er ude på skolen hver fredag, hvor jeg underviser børnene i religion, og børnene de elsker, når jeg bruger flonel billeder på tavlen, og de lytter godt efter, og hvert år så får 4. klasser det nye testamente, og det er de bare glade for. Det er skolens børnekor, som synger for os, og de synger virkelig dejligt. Børnene de har fået tegninger fra Danmark, og det bragt virkelig lykke. De smiler og er så glade for deres tegninger, og derfor så har de besluttet, at nu skal de også lave nogle tegninger, som de kan sende til Danmark. Børnene de siger farvel til jer. Hej hej!
Jeg har været på besøg hos nogle børn, som vi støtter, og det her ikke altid lige spændende at være ude og besøge dem. Mange de har kun et værelse at bo i, og det er både deres soveværelse, deres stue og deres køkken. Der er ingen skab nogen steder, så deres tøj det hænger på en snor over sengen, og køkkenet er henne i et hjørne, hvor de både vasker op og laver mad. Der var en mor, der kom og spurgte om hjælp til hendes dreng, og jeg tænkte, inden jeg siger ja, så vil jeg gerne se, hvordan de bor, fordi det jeg ved, hendes mand, han er tømrer. Men jeg fik virkelig et chok, da jeg så, hvordan de boede, og besluttede, at den dreng, han skal også have lov til at gå i skole. Vi mangler stadigvæk hjælp til børn, som gerne vil gå i skole. Her har en mor, som er blevet alene med tre børn. Hendes mand, han har pludselig forladt dem. Der er to drenge, som er forældreløse. Deres forældre er døde af AIDS, og de bor ved deres moster, som ikke engang er gift, og de har det bare rigtig svært. Der er også børn, der mangler hjælp, som kommer fra rigtig fattige hjem. Og der er en lille pige her, hun har ingen forældre, de er også døde. Det her, det er familiens levebrød, sådan en trækvogn, den er bare god. Tanzania er utroligt flot, men når det regner, så kan det være svært at komme frem. Sådan ser nogle af landsbyerne ud, vi kommer frem til. Og jeg må bare sige, at Tokkel, han er i hans S, når han får lov til at komme ud til sådan en børnekampagne. Det er det bedste, han ved. Han elsker at komme derud og stå foran børnene og fortælle dem om Jesus. Børnene, de elsker at synge. De lytter godt efter. Og vi har en dukker, som vi kalder Kadogo, og han er virkelig trækplasteret. Den gør sådan, at så kommer folkene løbende hen og skal være med. Jeg er selv op for træerne, så kan man sidde og se, hvad der foregår på platformen. Det er ikke alle børn, der er lige begejstret og lige lykkelige, men der er også nogen, der smiler og ser glade ud. En er lidt betænkelig. En anden græder. Vi har selv taget disse billeder ud på børnekampagnen, så vi ved, at de er ægte. Wilson og Lucy er vores nye medarbejdere, og de kan både synge og spille, og Lucy underviser børnene, og Wilson han holder seminarer om. De bor i udkanten af Dar es Salaam, og der er rigtig mange mennesker i det område, hvor de bor, og der er et seminar for dem, der læser til lærer, og der er universitet, der er sekundære skoler, og der er almindelige skoler, men de har ingen kirke ude i det område. Og de ønsker sig sådan en kirke, fordi for nylig så har vi været dernede med et team, som var rundt på disse skoler, og efter det så er der mange, der har ringet til Wilson og sagt, åh, hvor vil vi gerne, at vi har en kirke, vi kunne komme i. Og derfor så føler vi nu, at tiden den er moden, hvor vi skal bygge en kirke. Og Wilson og Lucy, de ønsker at stå for det kirkebyggeri og være med i det og tage sig af ledelsen, og vi ønsker bare at få lov til at være med. Nu er vores bøn og vores ønske, at der er nogen, der vil stå sammen med os, så vi også kan samle nogle miler ind, så vi kan bygge kirken for dem.